Hvad skal jeg gøre med den kylling? Jeg kæft, for nok er det, det ryger alle mine smøger. Jeg ringer til lægen. Det er hvad han kan. Skal den af? Ah! Dr. Giggle! Det skal nok virke! Jeg er goddag, det er Kyllingehens. Jeg skal have fortsat en operation. Hvornår kan jeg få en tid til det? Ja, hvad det drejer sig om? Det drejer sig om, at jeg er født med en kylling på hovedet. Jo! Fredag, 13.42. Jamen, det lyder fint. Det tager vi. Vel? Det er Kyllinge, Jens. Nå, det er mig, der ringte angående det problem, jeg har. Ja, det kan jeg se. Det er ved at være langt henne, det var. Ja, der får gjort noget ved. Ja, jo, men så plads ved operationsbordet. Jo, okay. Nå, ja. Du må jo hellere tage trøjen af, fordi det her, det kommer til at krise. Jo. Det var da godt en grim tilfælde, det der. Hvordan sådan noget startede? Det startede med en fylde røv. Det er delt i dumkølling. Ønsker herren bedøvelse? Jo tak. Det er klart, min herre. Der er vi. Nå. Så må vi hellere komme igen. Nej, de bruger ikke rigtig det der. Så dør kyllingen jo. Somewhere in the stratosphere. We're talking prodigy. The basis of